Vi har en stor trekant her. Inde i den har vi de her andre trekanter, og vi får givet den her information. Trekant BCD er kongruent med trekant BCA, som er kongruent med trekant ECD. Med den information skal vi finde ud af, hvor mange grader hver vinkel på tegningen er. Vi skal finde ud af, hvor store vinklerne er. Lad os se, hvad vi kan gøre. Lad os starte med det, vi har fået at vide. Vi ved, at trekant, vi ved, at trekant BCD er kongruent med alle de her trekanter. De er alle kongruente med hinanden. For eksempel er trekant BCD kongruent med ECD. Derfor vil tilsvarende sider og tilsvarende vinkler også være kongruente. Det betyder altså, at vinkel B i trekant BCD svarer til vinkel B i BCA. Det her er vinkel B i BCA, og den svarer til vinkel E i ECD. Alle de her vinkler er altså kongruente. Og vi ved også, at vinkel C i BCD, den her vinkel, er kongruent med vinkel C. I BCA. Vinkel C. Det er her. C er altså toppunkt i vinkel C i BCA. Det er også vinkel C i trekant ECD. I trekant ECD taler vi dog om den her vinkel. De her tre vinkler er altså kongruente. Og nu skal vi finde en måde, som vi kan bruge til at finde ud af, hvor mange grader vinklerne er. Og lad os igen se på alt det, vi har fået at vide. Til sidst har vi vinkelspids D her. I trekant BCD svarer den her vinkel altså til vinkel A. Den svarer til vinkel A i trekant BCA. Det er den eneste vinkel, vi ikke har snakket om endnu. Den svarer til den her vinkel her. der skal også være en gul cirkel rundt om det her C. Vi har altså en masse kongruens, og det kan vi bruge til noget interessant. Først og fremmest så ved vi, at vinkel BCA, vinkel BCD og vinkel DCE alle er kongruente. Og hvis man lægger dem sammen, skal de give 180 grader. Hvis vi kaldte dem alle for x, så ved vi, at 3x, det vil sige 3 gange x, giver 180. 3 gange x giver 180. Det betyder, at de hver især må være 60 grader. Ellers ville det ikke til sammen kunne give 180 grader, når de er lige store. Det kan ikke være anderledes. Hvad kan vi ellers gøre? Vi har de her to tegn her. De er lige med hinanden og giver til sammen 180 grader. Det eneste tal, der er lagt sammen med sig selv, giver 180, det er 90. De her to er derfor begge 90 grader. Det er to rette vinkler. Den her konkurrence med de to vinkler, så den er også 90 grader. Nu står vi tilbage med de lille vinkler. Her kan vi bruge vores viden om de andre vinkler. Vi ved, at 90 plus 60 plus noget skal i 180. 90 plus 60 er 150. De her vinkler må altså være 30 grader. 30 plus 150 giver 180, og de her vinkler er altså 30 grader. Nu har vi faktisk gjort det, vi skulle. Vi har fundet ud af, hvor store alle vinkler er. Vi kan også se på de kombinerede vinkler. Den her vinkel er vinkel A B e. A B e. Vi kan se at den er 60 grader. Den her vinkel er 90 grader og den her vinkel er 30 grader. Det interessante er altså, at de her tre små trekanter alle har de samme vinkler på 30, 60 og 90 grader. De er også nøjagtigt lige lange sider. Det ved vi, fordi de er kongruente. Og det interessante er, at når vi sætter dem sammen, så får vi en større trekant ABE, som tydeligvis ikke er kongruent med de andre trekanter. Det er en større trekant, hvis sider er længere, men den har de samme vinkler, som er 30, 60 90 grader. Den er altså lige dannet med de tre mindre trekanter.